vores hjemmeside er jo ikke... Altså sådan noget der er vi ligesom ikke vant til, at det bare går så stærkt, og der er jo rigtig mange, der ligesom også havde det i kurven, der mistede det. Ja. Så den blev ved med at sælge, da vi var ligesom... Vi var løbet før. Ja. Hej og velkommen til Reset TV. I dag der sidder vi ude hos Soulland på Frederiksberg, inde på deres kontor, og vi skal snakke med Silas Adler, som har viet sin tid til at snakke om hans nye Nike SB collab sammen med os, og lidt om ham selv, og lidt om Soulland generelt, og det har vi glædet os rigtig meget til. Det er jo super fresh sko, vi skal kigge på, hvis jeg skal være snakke ud fra min personlige smag. Og nu starter jeg bare med at åbne Dankai her, som du jo har designet. Ja, den er, det er det sidste halvandet års tid, som er gået med de her, så ikke kun selve designet af skolen, men sådan hele projektet fra start, fra første dialog til nu, hvor vi står nu, hvor skoene lige er kommet ud. Mm. Og man kan sige, Friday-projektet er jo noget, som vi startede for halvandet år siden med Nike SB, hvor vi lavede to forskellige af Eric Coston sko. Ja. Hans Coston 1 og hans Coston 3. Og dem kan vi se der og der. Ja. Og hvor det er, hvad skal man sige, fortsættelsen på det, part 2. Ja. Den her gang så faldt det så sammen med, at SB Duncan havde 15 års jubilæum. Mm-hmm. Og i forbindelse med det spurgte de, om det var noget, der var interessant for os at, ligesom, at pille ved. Og det var det jo helt klart, altså at prøve kræfter med noget, som er en del af, hvad skal man sige, Nikes legacy, ikke? Af en af deres klassiske modeller. Ja. Og hvordan nu, for lige at bryde lidt ned i det, nogle af de ting, du siger der, sådan, hvis man starter med sådan, da I oprindeligt blev kontaktet af Nike, hvordan fungerer sådan en proces? Altså sådan, reacher de bare ud og siger... Jamen, altså sådan... da vi blev, altså sådan første kommunikation, der var sådan meget, altså var virkelig sådan et, altså uden at man lover noget, hvordan skal man forklare det? Ja. Det startede virkelig med, at de sådan begyndte på en meget forsigtig dialog, ikke? Okay. Men der var en lang, fra første møde og til sådan processen rigtig startede, gik der rimelig lang tid. Okay. På det tidspunkt så havde vi også været i så mange dialoger med virksomheder omkring collaborations, og specielt de større med ting, der ligesom aldrig var blevet til noget. Ja. Så man var vant til, at ligesom, selvom man havde en dialog i gang, var det ikke garanti for noget. Så der var også lang tid, hvor vi ligesom var sådan, ja, lad os nu se, om det bliver til noget. Og... Klart. Fedt. Men altså de prøver at snakke om den enkeltvis her. Ja. Starter med Dankai. Ja. Der er jo ingen tvivl om, at det første, som rigtig mange lægger mærke til, det er jo den her Dual Swoosh. Ja. Som for dem der ikke ved det, Dual Swooshen blev introduceret i 1997 på en Air Force One. Og senere hen rykkede den over i en Cortez, og det var sådan lidt bevidst, fordi det skulle være en Air Force One til East Coast og en Cortez til West Coast, fordi USA's marked er så opdelt. Og så senere hen, så spredte den så lidt til nogle andre Nike-modeller. Og er blevet sådan en ting, som folk virkelig... Ja, det er jo sådan noget, der er lidt ud over det sædvanlige, kan man sige. Ikke? Og hvis man kigger på vores... når vi snakker om Dual Swooshen, så vi har faktisk været over at hente en, som man har brugt, i Nike Basketball. Ja. For den Dual, som man brugt oprindeligt, er jo syet ned i, hvor det her det er sådan et tool, som sidder ovenpå. Og det gør, at den også bliver lidt sådan, altså den bliver lidt skarpere end de Duals, man ellers har set. Så det bliver sådan meget tæt på det originale swoosh i virkeligheden. Mm. Den får ikke det der lidt tykke look, den bliver sådan meget spids og hurtig i den. Ja, helt klart.
Og man kan sige, igen, hvis vi går tilbage til det første, det første collab, vi lavede, så var det første, da jeg ligesom begyndte at tænke, det var sådan, okay, hvor meget kan man få lov til at fuck med swooschen? Og i stedet for, altså, hvordan kan man gøre det på en måde, hvor man respekterer det rigtig meget? Og med det første projekt, der vil jeg ligesom gerne tegne min egen swoosh. Ja. Jeg vil gerne skære en swoosh over. Fedt. Og det, hvis man ser på de 2 custom-modeller, så nede i, så har jeg lavet min egen håndtegnet swoosh. Ja. Og på alt tøjet, så er de ligesom, at swooshen blevet skåret op og delt op. Og det har vi kørt videre på tøjkollektionen den her gang også, det hører til. Ja. Men den her gang vil jeg ligesom, så vil jeg gerne lægge til, eller tage fra. Ja. Så det var det der med sådan, julen er ret god at bruge med at smække den ovenpå. Og hvis man kigger på den store swoosh, som ligger under, så er den, så er den jo broderet. Ja. Og det har der heller aldrig før været på en dunk. Nej. Så det er to det er faktisk 3. Aha. Det er dobbelt swoosh, så er det en jewel, og så er det broderet, som ligesom er, som ikke er set før. En anden ting, som, og det er meget sjovt, du nævner de der, Air Force One, for det var, også hvis du kigger på materialevalget på, på den pebble grain leather, vi har brugt, det er også inspireret af lige præcis de modeller der. Helt klart. Og det giver ligesom det giver bare der kommer sådan en luxury look af lige præcis den læder. Jeg får også meget sådan rigtig 90'er referencer, altså også fordi at Duncan er jo forgængeren og på mange måder Jordan 1'erens fætter, ikke? Altså det er som om at den ligner i virkeligheden lige så meget en Jordan 1'er, som den ligner en Men det er også en anden ting, som vi for man kan jo sige, fra start af processen var vi jo også sådan, og det vidste I godt allerede for Custom 1 og Custom 3, vi lavede, at vi ville gå ind og lave rimelig mange ændringer, i virkeligheden så mange vi overhovedet kunne, stadigvæk med øje med, at det skulle være et godt produkt. Men en anden stor ændring, vi har lavet, er jo at lave den deconstructed, så der er ikke noget padding. Og det er jo virkelig nok det, der har gjort Duncan har haft det lidt svært, måske de sidste, lad os sige, 5 år, fordi den der buff, den måde den har været buff på, har ikke været ligesom, det har ikke sådan været rigtigt det, som man har søgt, fordi enten så har man søgt sådan en dad vibe, som jo vil sige stammer fra New Balance, eller også så har man søgt sådan en meget slim flyknit løbesko vibe. Men ikke den måde, som Duncan har været buff på. Nej, det er sådan en buff soul eller et eller andet, ikke? Præcis. Så det der med at gøre den deconstructed, gør jo, at shapen bliver meget ala en AJ1'er, som jo virkelig er sådan slim på en mega fed måde, ikke? Og det er min number 1 favorite sko, ikke? 100%. Så det var jo også klart sådan, hvad vi kan gøre for at få den, at den får den samme shape. Den er lidt, altså den er Duncan er jo en lille smule mere, den er ikke helt lige så spids som Jordan 19 er, men jeg vil sige, når du tager den her på, og så, nu er der så klassiske dunk laces, men når du kører de flade laces i og snører den, så ligner det meget, og du kigger ned på, så synes jeg, det ligner det meget. Ja, det synes jeg også, helt klart. Og faktisk en ting, jeg har tænkt over, som det måske ikke er interessant, hvis ikke alle der ved, hvad stammer Friday fra? Men Friday, det kom fra, fra første projekt, hvor at ligesom med mange andre ting i Solane er det meget, er det tit en historie bagved, og vi går meget op i, at der ligesom er et eller andet, der binder det hele sammen. Jeg kunne godt tænke mig at lave et ordspil lidt, eller at Solane også er et ordspil. Altså til dem, der ikke har regnet det ud, så er Solane en fordansning af den der ø, som er lige der nu. Yes. Og jeg kunne godt prøve det på flere forskellige niveauer, at der var nogle referencer. Så det der med at tage et ord, som ligesom både vil kunne virke på dansk og virke på engelsk. Ja. Og have en historik, som jeg synes var interessant. Og det blev så til Friday, hvor at det jo selvfølgelig er fri for frihed, og Friday, som symboliserer den følelse, der er om fredagen. Lad os prøve op til Low, som jo er betydeligt
anderledes, og det må man ikke sige. bare i farven, men også... Ja, men det var også lidt det der med at lave noget, hvor du... at lave noget, hvor man har en historiefortælling, der hænger sammen, men at det ikke bare bliver en hvid og en sort version. Ja. Og man skal sige, for Nike SB, så er rent historisk, så er det jo virkelig low, der ligesom er... Det er ligesom the Grailing, altså Pigeon, Heineken, Supreme, Tiffany, altså de helt første, Danny Suba, Gino Annucci, Reese Forbes, og så videre, og så videre, og så videre, ikke? Jo. Så det var sådan en, på en eller anden måde, måske sådan lidt sværere, og igen sådan havde brug for at lave en drastisk ændring. Ja. Så vi fjernede faktisk swooschen, som jo er main ting på den. Ja, helt klart. Det er ligesom det bærende. Ja. Og så fyrede vi sådan en lille broderet swoosh herned, som er sådan en fodboldreference. Ja. Som man har set på mange, både store og små, men sådan på fodbold. Som man også kender fra Air Max 1'eren, som er sådan mini-swoosh, bliver den kaldt, men den er i virkeligheden faktisk lidt længere og lidt større end dem, som man normalt ser. Præcis, og det kommer så af, det er to ting. Det ene er, at vi vil gerne have, at den også fik sådan det samme look, som Jules-husen har. Og så at rent sådan teknisk, så skulle man, for at placere den, der er de her klassiske huller, som er på... Og hvis man, altså for at ikke skulle lave fjernhullerne, fordi det er også sådan, der er jo nogle ting, som er... Man kan sige, der er nogle ting, man kan fuck med, og så er der nogle ting, som jeg synes, man ikke skal fuck med, fordi det er noget af det mere subtile. Ja. Og blandt andet de prikker her, noget jeg synes, man ikke skal fuck med. Så den kom virkelig til at passe godt, hvor den både kunne passe udenom prikkerne, de præfererede prikker, og spille sammen med den anden derovre. Så ville jeg gerne have en teknisk reference, uden at man ligesom gik hen og vi tjekker. Det er derfor, vi har lavet det med det her, Super Mesh, som er sådan en 3D-effekt her. Og så igen den der pebble grain læder på herude på snuden, og så sådan en suede. Der sker meget, men på en meget sådan subtil måde, ikke? Ja, det er også sjovt, at det er sådan en... det er lidt sådan en, hvor man kan sige, at den her, den skriger mere på et billede, men når man får den i hånden, den her, så er den sådan... Ja. Så den virkelig, jeg er virkelig, virkelig blevet glad for den. Ja, det kan jeg godt forstå. Man kan også mærke, at det er sådan kvalitetsmaterialer, der bliver brugt, både i læder og suede, og det er super fedt, altså. Hvordan sådan helt på det personlige plan, når man er vokset op i skating og tidlig streetwear, og man hele sit liv har dyrket sportswear og alt det, du laver i Solan. Hvordan er det, når man så bliver ringet op af Nike? Hvad tænker man? Altså sådan, som jeg sagde før, så tror jeg sådan først min umiddelbare reaktion første gang var sådan, lad os nu se, hvad der sker, fordi du ligesom har prøvet så mange gange at være i dialog, men hvor det endte med ikke rigtig at ske, hvor der ikke rigtig skete noget. Ja. Men man fik sådan nogle sådan første gang jeg fik samplesne på de her to, var jo sådan en var jo helt klart sådan en personlig milepæl, ikke? Ja, fordi man kan sige Custom 1 og Custom 3 var jo også nogle virkelig, jeg er virkelig glad for det projekt, men det var nogle SB-modeller, ikke? Ja. Hvor her var det sådan, okay, det du selv er vokset op med. Det er sgu alligevel en dunking, altså prøv at tænke på alle de referencer igennem musik og altså sådan bare ungdomskultur generelt, ikke? Hvor meget der ligesom... det er helt... Og det er jo også nu, når det er ude, og hvor man sådan lidt kan tage et step back og sådan lidt mere sådan... Så begynder det at synke ind igen, ikke? At det... Altså også, at man har ligesom sluppet afsted med at gøre så relativt mange drastiske ting, ikke? Ja. Det er mega inspirerende. Super fedt. Så, hvordan med sådan folk, der ikke lige kender din historie, sådan, altså nogen har måske læst op, at du startede jo tidligt som 17-årig med at kaste ud i, nu skal jeg fandme lave et tøjbrand, og var selv skater og sådan noget, ikke? Ja, skatede på det tidspunkt, og også, altså faktisk da Solan startede, tænkte vi jo også selv som
skateboard-tøjmærke. Hvornår det er sådan starten af 0'erne, ikke? Ja. Så det var sådan inden den der New York streetwear-bølge, der kom omkring 3-4-agtig, ikke? Sådan noget A-Life. A-Life, Anything, J-Money. Altså der var virkelig, der var sygt mange brands, der kom sindssygt mange brands. Man kan sige, at rigtig mange af dem kom ud af Supreme, som var fra 96. Men på det tidspunkt, så var Supreme stadigvæk relativt core skate i virkeligheden. En anden approach end alle andre, der var i skate, men det var stadigvæk, altså, men da hele ligesom den der scene kom, og det gik op for mig, at sådan mange af dem, der havde været i skateboard, det var også dem, der sad og var en del af hele det der skete i New York. Og det blev for mig en åbenbaring om, at sådan skateboard, det man kunne der, det kunne man faktisk godt brede ud. Ja. På en eller anden måde er I sådan kommet tilbage til det, som var udgangspunktet. Lige hvor præcis. At vi er også nået til en tid, hvor tingene selvfølgelig kører i ring, som alt andet. Og nu kan man sige, skate og streetwear har aldrig været større. Nej, men omvendt så tror jeg også, at fordi det var en diskussion, som jeg har haft meget i forbindelse med at lave det her, så er det klart, altså, så bliver man spurgt, nu her, når skateboardkulturen er så interessant for mode, hvad tror du, altså, tror du skateboardkulturen kommer til at sælge ud, eller hvad kommer til at ske, og man kan sige, det, at skateboardkulturen er baseret på noget, som er så svært at stå på skateboard. Altså, det er fucking svært. Det kan du ligesom ikke bare gøre. Du kan ikke fake dig til det. Du kan ikke ligesom... Og systemet sorterer det alt fra, som ligesom ikke er legit. Det er rigtigt. Og derfor så tror jeg ikke, at folk kommer til at blive ved med at skate, uanset om Justin Bieber går i en Thrasher t-shirt. Ja. Altså, det